Velkommen til Trabante Carambole. Vi skal i dag se en kamp fra slutspillet i danske mesterskaber for hold. Og vi er faktisk nået frem til finalen, hvor vi her ser Michael Nelson fra Bristol Odense og Dian Alin fra Grøndal Billardklub, som her triller om udlægget. Altså den afgørende kamp, som så selvfølgelig bliver spillet på 4 borde. Det bord, vi følger her, har vi så Dian Alin, som vandt udlægget. Han har hvid bal gennem hele kampen. Skal som her ramme de 2 andre baller med mindst 3 bander, inden han rammer den sidste. Så får han 1 point, og der bliver spillet til 50 point. Helt perfekt udlæg. Ikke nok med, at han scorer. Han sender også rød bal i position. Der ligger en god bal her. Skal tyndt på rød, og så rimelig langt for at nå ud til den gule. Det gør han jo helt uden problemer. Dian er nok Danmarks stærkeste billardspiller. Har en eminent stødteknik. Har været professionel i mange år. Og det får han brug for her. Fordi det ligger knap så nemt. Han forsøger at duble banden. Spiller gul bal, lang kort bande. Og så skal vi se, om det passer til rød. Og det gjorde det. Fantastisk teknik han har. Vi kan prøve at se stødet her. Ikke nok med, at han dubler banden. Det er sådan set ikke så svært, men han lige præcis får det til at passe med rød bal, og se, hvor tempereret det spillet det er. Det er virkelig flot. Der ligger også en god bal her. Han går tyndt for rød, og så skal han strække ballen, så den bliver lang nok. Og der støder han nok lidt i toppen for at gøre den ekstra lang, helt i hjørnet. Og helt uden problemer. God start her for Dian. Til gengæld er der problemer nu. Han kan sådan set udmærket køre rundt her fra gul. Og problemet er lidt, hvad gør han ved gul, så den ikke ryger ind i rød. Og det er det, han går og spekulerer lidt over. Der er han her til at spille for rød, men der er samme problem. Så ville rød kunne gå op i gul. Ja. Det fik han ikke løst specielt godt her. I kan se problemet her med gul. Forsøgte nok i virkeligheden at spille tyndt, og så håbe på, at gul gik bag om rød. Og så har vi så Michael Nelson. Måske i virkeligheden den næststærkeste svenske spiller overhovedet. Næst efter den mangedobbelte verdensmester Torbjørn Blomdahl. Får en god start her med et meget overkommeligt point. Kvart her, som han laver helt perfekt. Fuldstændig styr over det. Rammer rød helt rent. Men vi må nok sige, at Dian han er favorit i den her kamp. Stærkt spillet. Han spiller i forbande. Rigtig godt spillet. Det var svært. Spil banden først her. Og så finder den rigtige vinkel der. Rigtig godt lavet af Michael. Michael virker
Og er koncentreret. Jeg kan sige, at hver gang han får en god bal, så skal han nok lave den. Hvis han skal have en chance over for Dieren. Og det gør han jo fint. Var lige ved at blive lidt tynd. Vi ser her, tenderer til at blive for kort, men den får lige nok det ved. Ja, der ligger jo en kvart her for gul, eller for rød. Det er jo nok også den, han spiller. Problemet er, at han skal passe rigtig, rigtig meget på rød. Det skal bagom hvid her. Ja, det gjorde han fint. Men så passer resten ikke rigtigt. Og det tror jeg har meget med det at gøre, at han skal koncentrere sig så meget om rød, at han lige mister det sidste koncentration, så det mere bliver ned i nærheden af rød, af den hvide bal, i stedet for præcis på den. Så der skal ikke så meget til at forstyrre et trebandet stød, hvis man skal bruge så meget energi på at tage højde for kontra, som Michael skulle have. Her spiller han en forbande, 2 bander, rød, og så tilbage i den korte bande, og så dubler den korte bande. Helt perfekt spillet og blændende teknik. Prøv at nyde det her. Finder det helt rigtige sted derinde bagved. Så han får sine 3 bander. Og spiller pænt her, for positioneret den røde bal også. Skal nok spille den lidt kort. For at bakke op til rød. Det ser lidt blød ud. Ja, det var jo set i bagspejlet lidt svagt spillet. Så svært var den i virkeligheden heller ikke. Har selvfølgelig et problem her med gul, at han skal passe på kontra. Det var måske det, der i virkeligheden ødelagde af det, men også stød for blødt. Og som Dieren har, hans spillestil er helt klart, at han, det vil man kunne se næsten hver gang han støder. Hvis han har mulighed for det, så vil han gerne lige trille op og røre ved den tredje bal. Og det har noget at gøre med, jeg vil sige, seriespillet, at han vil forsøge at give sig selv gode baller, så han kan fortsætte med at lave point. Forbande. Det er lidt for kort. Men den kommer alligevel. Sig pænt undskyld. Det tror jeg ikke var meningen. Jeg tror, han ville tynde på rød, og så komme ned fra banden til hvid. Og så her, hvordan. Ja, det er helt klart ret heldigt. Der ligger også en forbande. Det er sådan en flad kvart. Det kan måske godt se nemt ud, men det er det absolut ikke. Så rigtig god stødteknik her. Spiller godt igennem, for at være sikker på at få den rigtige vinkel ud fra den første bande. Meget præcist. Også en super god start fra Michael Nielsen. Og se stillingen 5-5 i 2 indgange. Der bliver gået til vaflerne her. Spiller ned i den korte bande. Jeg laver en kvart på lancebordet. Det er ikke nemt det her. Den kommer heller ikke. Ja, kan vi prøve at lægge mærke til tempoet. Det er helt med bevidst, at den er så hård, at gul render ned den anden ende, i håb om, at det ikke ligger for godt til Dieren, altså spille sådan et forsvar, så defensivt spil. Og det er Michael også nok nødt til, eller så bliver han fuldstændig kørt over af Dieren. Undgår lige kontra og laver karten. Det er faktisk rigtig godt ramt her. Se hvor tæt det er på kontra. Men det havde han
styr på. Lægger også en god bal her. Vælger en kort kvart fra gul. Den ligger naturligt til at blive for lang, og så skal han lige trylle lidt for at gøre den kort, og det gør han jo helt uden problemer. Og måske ikke så svært at gøre kort her. Hvis han spiller kvarten, og det ser det ud til, at han gør, så er der ikke ret meget plads til tredje bande før gul. Gul lægger sådan rimelig sæt ind i banden, men hvad vi kan se her, det er jo slet ikke noget problem for Diana, og han får lagt rigtig godt op til sig selv også. Der bliver godt nok lavet mange point her i starten. Hold da op. Og der kan man tydeligt se, hvordan han spiller op i toppen. Altså helt nede i hjørnet. Ellers bliver det ikke langt nok. Men... Ja, jeg siger undskyld. Det var ikke planen, det der. Den skulle være gået direkte på rød. Det er der ingen tvivl om. Kunne måske også komme ned bagfra, men som den kommer her, den går i lang bande. Lige forbi i lang bande, og så vender den op. Det er ikke usædvanligt, at den bakker op på den måde, men det var ikke planlagt. Til gengæld er der problemer her. Kan ikke rigtig komme til at spille rundt, og en forkert vinkel på rød. Vælger at trække stød. Meget flot lavet. Hold da op. Den går bagom. Ej, det kunne næsten ikke lade sig gøre. Det var absolut ikke heldigt. Det er jo fænomenalt spillet her. Prøv at se derovre, der er jo slet ingen plads. Hold da op, hvor er det uheldigt. Og det er jo så det. Det kan han ikke gardere sig for. Og det her der er pivåben til Michael Nielsen, som kan køre rundt. Hans eneste problem, det er, at han skal passe på hvid her. Jeg ved ikke går over i rød. Det er derfor, han ikke kører rundt. Han spiller op og ned. Og det er et rigtig, rigtig flot stød her af Michael Nielsen. Det er godt fundet. Ja, vi kunne ikke se så meget af det, men vi skal her spille på tværs. Hvid ligger faktisk ganske udmærket her. Og den bliver spillet helt perfekt. Ligesom en standardbal på det her niveau. Nærmest et sikkert point. Også en flot flad kvart her. Jeg vil sige, begge spillerne har fået en super forrygende start. Der bliver virkelig gået til stålet her. Med henblik på at lave en masse point. Det bliver spillet meget åbent. Ja, en hele tiden kan man sige, at Michael Nielsen, som vel nok, altså uden at overdrive, er lidt underdog her. Han spekulerer meget i at lægge dårligt op. Ikke her. Det er faktisk... ja, man kan ikke sige uheldigt. Det er jo simpelthen ikke godt nok spillet, men han forsøger her altså et harmonikastød, går på tværs, og så stille og roligt så arbejder gul sig op. At den lige præcis kunne finde vej forbi hvid der, det var
næsten lige så uheldig som den der kvart, vi så de her før, der gik indenom i et hul, der næsten ikke var der. Så der er også åbnet op her. Trækker rundt fra kort bande. Jeg ser noget stor ud. Den går der indenom. Mindre godt spillet. For simpelthen ikke trukket nok i ballen. Gjort den kort nok. Igen et point, hvor det bliver spillet på tværs. Skal tyndt på, for at gul ikke render ned i rød. Men det indtil videre, det er ren pointfest. Fornøjelse at se alle de point, der bliver lavet. Stod der noget hårdt her, simpelthen for at være sikker på at lave pointet. Og han er også meget uheldig med det stød, kommer vi til at se senere. Fordi at han kommer til at lægge så tæt på rød, det kunne han jo overhovedet ikke forudse. Det er ikke nogen fordel. Ja, det kommer jo an på vinklen, hvis han har en fornuftig vinkel. Det har han ikke. Nu lader han pikirstød. Der findes to former for den her slags stød, hvor man ligesom støder op fra, og ideen er, at man får lidt mindre fart, og til gengæld lidt mere effekt. Eller rettere sagt, masser af effekt, men mindre fart. Og det vil sige, effekten, altså mere spin, kan man sige også, så den bliver lang nok. Men det, at han kunne gøre det med så stor præcision, det er meget imponerende. Rigtig god teknik at kunne styre det der. En anden udgave af sådan et stød, der hedder et massé-stød, hvor man simpelthen holder køen lodret. Og det er så den måde, man får maksimalt effekt og næsten ingen fart i ballen. Michael Nielsen, vi må sige, at han spiller meget koncentreret. Meget nem ball her. Hvid ligger helt ind i hjørnet, og det er mejslet ind i sådan en spillers hoved, hvordan han næsten på hvilken som helst ball kan ramme hjørnet. Noget mere problematisk her. Rød ligger længere ude end gul, og han får problemer med at gøre den kort nok. Men det løser han jo fint. En helt utrolig stilling. 13-9 i fjerde indgang. Hold da op. Der bliver godt nok lavet mange point. Ja, vi må sige, at Michael Nielsen, han spiller altså rigtig godt. Det er måske ikke helt nemt. Stødball ligger inde i banden. Hvide lå inde i banden. Den skulle rammes rigtig godt, men den kommer også fint her. Det er ikke jordens aller sværeste baller, han får, Michael Nielsen, men han laver dem bare fuldstændig sikkert. Han virker meget, meget koncentreret, faktisk fokuseret. Det tror jeg har noget at gøre med, eller jeg er sikker på, at det har noget at gøre med, at han ved jo godt, at adrenalin er, ja, han er faktisk det stærkeste, han kan komme op mod overhovedet, sandsynligvis. Og så hvis han skal gøre noget i kampen, så skal han spille 100%. Og det virker som om, at
at det er det, han forsøger på. Og man kan holde det i hele kampen, det vil jo så vise sig. Men indtil nu går det jo fint. Føring på 6 point, det er slet ikke afgørende. Jeg har et godt eksempel, ikke? Altså, sådan en kvart der, som skal holdes, det er en band, man nemt kan komme til at misse. Og han får lagt godt op til sig selv. Også en rigtig god ball her. Og der har vi så eksemplet. Den skulle altså åbenbart klemmes for at blive godt nok. Og det kunne han ikke styre. Meget typisk. Han skulle også lige have rød væk fra, og ikke at gå op i hvid. Det var måske det, der var problemet. Han skulle lidt tyndere på. Og så styre det, og det mislykkedes så. Nu er han bagud. 9-16. Fornuftig bal. Fra kort bande. Rød ligger sådan set meget fint her. Men den ser ud til, at den bliver for kort. Det gjorde den. Det var en lille afbrænder her fra Dieren. Kommer lidt for langt ind i hjørnet her. Og det er typisk også, når Dieren misser, at så sniger det sig lige forbi. Det spiller ellers meget, meget præcist. Vi glemte jo at sige, at Michael Nielsen har lavet en serie på 8 her. Det er en rigtig pæn serie. Det er jo klart, når man spiller til 50, så er 8 point jo ret meget. Og kommer ind og får gang i sit spil igen. Her skal han papir tyndt på rød. Den blev faktisk for tynd. Men der er point. Men hold da op. Og se rød her næsten væk. Den bevæger sig næsten ikke. Og det er jo et tegn på, at den er ramt uhyre tynd. Og derfor er den alligevel blive for lang. Han får lige nuagtigt ved den røde bal. Og komikken i det stød, nu ligger der stort set nuagtigt det samme stød igen. Fordi han både ramte rød og hvid bal så tyndt. Og nu er det sjovt at se, om han har lært. Ja, han kommer lidt tykkere på den her gang. Og se, nu sidder den lige midt i. Så han skulle bare lige bruge den først som opvarmning. Og her så ser vi, se, der kommer han lige lidt tykkere på her, ikke? Og den sidder helt perfekt. Fuldstændig midt på hvid bal. Og der ligger også en god bal her. Jeg siger, Michael Nielsen, der nu fører med 10 point, det begynder at ligne lidt. Endnu ikke afgørende, men... Og så han bliver ved med at lave. Han laver alt. Simpelthen. Og det er fordi, han er koncentreret. Den er ikke nem, den her. Han skal langt ned ind i hjørnet der, og så kontrollere det. Det gør han rigtig, rigtig godt. Og her er en standard, hvor man kunne vælge at spille en kvart og lige finde den tredje bande nede ved rød. Det er svært. Og så alternativet, som her, at spille rundt. Og her går det galt, fordi det er problemet ved at spille rundt, at der skal rigtig, rigtig meget styr på. Se, hvid der kører frem og tilbage her. Der er stor risiko for at lave kontra, som det sker her. Det er risikoen ved at spille rundt i noget ligner 5 bander. 5-6 bander, som han forsøgte her. Til gengæld en svær valg til Dieren.
ført med omkring 9-8. Så lavede Michael en 8'er. Dian brændte en nem bal. Michael lavede 4. Og nu er han lige pludselig bagud. Laver her en rigtig, rigtig flot bal. Prøv at se, der er næsten ingen plads nede ved rød. Men den er der bare stensikkert. Og få åbnet op. Der ligger en rigtig god bal her. Perfekt position. Den brænder han. Uha. Kommer alt for tyndt på. Se, rød ligger jo trods alt et stykke ude fra banden. Det vil sige, hvis man sådan ikke tænker sig om, så vil den lige præcis blive lang, som den gjorde der. Det var lidt tjusket, ligesom den der bal, han også kom til at lave for kort. For et par stød siden. Det har han ikke råd til, når Michael Nielsen spiller så godt, som han gør. Spiller over 3 snit, det er også helt vildt. Og så en flot bal her. Prøv lidt med til tempoet her. Stille og roligt. Og ideen er jo, at som det også lykkes her at holde ballerne sådan nogenlunde i ro, så de ikke flyver langt væk og med stor risiko for at lægge noget han ikke kan score på. Ligger også fint her. Ja, han spiller rigtig godt nu her. Det var godt nok lige ved at blive for kort, men han laver rigtig, rigtig mange point, Michael Nielsen. Det er helt bevidst, at han spiller den for lang, for at give sig selv den største chance for at kunne fortsætte. Den var tynd. Men den var der. Hold da op, han producerer. Det kan han lave sådan. Det er jo helt vildt. Og den var ikke nem, den her. Ekstremt tynd, men den var der. Ja, der er faktisk også flere muligheder her. Kunne også have valgt at spille rundt lidt kort fra hvid. Vælger svært design. Det må han tilsyneladende rigtig skrab til, fordi det der, det er ikke super nemt. Det er ikke rundt vanskeligste bal, men at kontrollere det er der mange spillere, der slet ikke kan finde ud af. Det er... Jeg må sige, at Michael Nielsen, han spiller, han er faktisk halvvejs nu nærmest. Mangler 1 point i at nå 25, som er halvvejs mærket. Han spiller helt fantastisk godt i øjeblikket. Og også her. Forskellen indtil nu har været, at Michael Nielsen har stort set ikke ramt noget, der var nemt. Og det har Dian i et par tilfælde. Og forskellen er jo så, at når han laver det, der ligger den gode Michael der, så fortsætter han jo bare. Så længe han kan få dem til at ligge sådan overkommeligt. Ja. Så hoppede kæden af her. Og prøv at se, hvad han efterlader. Og der har vi så lige forskellen der. Altså det er typisk
Michael Nielsen, han garderer sig. En ting er, at han skal støtte lidt hårdt for at få den kort nok. Prøv at se, hvad han efterlader her. De er da nok tvunget til at spille på tværs. Og prøv at se, det er ren opvisende stød, det her. Fantastisk stød. Han har også hårdt brug for dem nu. 14 point bagud, det er meget. Men det holdt derop, hvor er det flot spillet. Det er sådan en stød der, hvor man kan se, hvor fantastisk stærk spiller Dian Nelin er. Svært valg, der er ikke ret meget plads hernede. Tredje bande skal han have hernede ved rød. Det fik han ikke, der var kun 2 bander. Og det er så forskellen der. Man får ikke de der point med. Den er også vanskelig. Ligger naturligt til at blive for kort. Og der er selvfølgelig dækket af her, men rød og hvid har lagt sig i sådan en vinkel, at den inviterer til en forbande. Problemet er, om han kan få den langt nok. Spille rundt, og så skal han komme fra den lange bande og falde ind i de 2 baller. Der var slet ikke langt nok. Nej, der er en god stemning mellem de 2 spillere. Det er ikke sådan 2 spillere, der sådan ligesom forsøger sig med at lægge en dårlig stemning. Det er tværtimod. De kan godt både have en herredyst og så godt humør og kombinere de 2 ting. Han spiller medløb her for rød. Hold da op. Fantastisk stød igen her, det er han. Det er ikke hans mange evner til at lave svære baller. Prøv at se det her. Og så han holder den flad og får det til at passe med gul. Det er helt utroligt. Fabelagtigt godt spillet. Er heller ikke specielt heldig her. Det ligger ikke super nemt. Kan han svinge den langt nok? Skal den bakke op her? Jamen, det er jo helt perfekt. Men det flasker sig ikke rigtigt, fordi man spiller det jo nærmest perfekt, men får forkert vinkel til sidst her på rød. Det kan han dårligt kontrollere. Den ligger rigtig, rigtig svær her. Det ser ud til, at han vil spille en forbande. Den rammer venstre side af rød. Nej, det er også... Altså... Kommer så tykt på rød her, at han får kontra. Så puffer hvid væk. Den var godt på vej over mod gul. Der er ikke rigtig tur i den for Dian. Til gengæld så ligger det noget vanskeligt her for Michael Nielsen. Forsøger en forbande her. Skal over og ramme hvid. Og så ind i den lange bande, og så falde ud til rød. Den blev for lang. Rammer simpelthen på den forkerte halvdel af hvid. Og igen her får han den ikke med.
Heller ikke super nem, men på den anden side, den er da ikke så problematisk. Og alligevel så bliver den for kort for ham. Og så typisk der spiller tempereret, men suser eller sniger sig lige ved siden af. Dem har han for mange af, den gode Dieren. Det er en af grundene til, at han er bagud. Jeg spiller rundt her, Michael. Spørgsmålet er, om han spiller kort eller langt. Han spiller langt. Han kom ned fra den korte bande og over til rød. Og han laver dem bare. Jeg er lige ved at blive lidt lang i det, og det gør, at han får en meget dårligere position. Så når kommer noget tykkere på rød, så er der helt sikkert lagt noget godt. Jeg er nødt til at trække rundt fra hvid her. Det er godt nok stået hårdt her. Ups! Der var en hvid bal, der blev lidt for levende. Nå, og det er det, der hedder sprængtbal. Det er, fordi han er ude i ekstremerne. Han prøver at ja, det er ren komik her. Han prøver at gribe den hvide bal, så den ikke render ned på gulvet, fordi der kan komme ridser på og alt muligt. Så. Ja, dommeren sådan midt i forvirringen. Hvis det er modstanderens bal, der har været det, der hedder sprængtbal, så skal den på midten, men og det er det, han har lagt den på midten, som om, at det var Michael Nielsen, der var i stødet, men det var jo, stødet er jo overgået til Dieren, fordi at der var fejl. Så skulle den ligge dernede, sådan, hvor man lægger ud. Altså hans stødbal. Kontrollere gul fil her, så den ikke kommer over og forstyrrer rød. Og den havde lige nøjagtigt kræfterne af Tarsis arm og viser, hvor mange muskler han har. Han er også ude på overdrevet her. Se, helt ned langs spanden, og så masser af effekt. Og på det her tidspunkt undgår kontra her, skulle man jo aldrig nogensinde tro, at den når derop. Men der er så meget effekt, at den får liv lige præcis her i sidste bande. Dommerne vakser hen og kigger, og der er point. Men hold da op, hvor ligger han også dårligt nu. Når han ligger så tæt, det duer ikke. Det kan det selvfølgelig gøre, men normalt duer det ikke, fordi han bliver alt for hæmmet i sine muligheder. Se her, hvor lang tid han var om at prøve at støde. Og udover at de to spillere spiller rigtig godt, man kan se, selvom Dieren er langt bag, han spiller trods alt med 1,5 i snit, og det er altså rigtig, rigtig meget. Så de to spillere, de er karakteriseret af, at de spiller altså temmelig hurtigt. Ikke fordi de ikke koncentrerer sig, selvfølgelig gør det specielt, selvfølgelig Michael Nielsen her. Meget, meget koncentreret. Men de spilder ikke tid, og de bruger ikke den, kan man sige, strategi og trække tiden ud for at irritere modstanderen og trække tempoet ud af spillet. Tværtimod, der skal bare laves point her. Og for kontrolleret at rød ikke gik ind i hvid.
Prøv at se, hvor præcist. Rigtig godt spillet. Til gengæld ligger han... Ja, jeg tror, han skal spille på tværs her. Altså to lange bander. Og så ud til rød. Og det lykkes også. Han spiller godt, den gode Michael. Se, jeg har lidt højere effekt i her for at gøre ballen flad. Det er ikke knap så nemt nu. Kan jeg spille... Ja, jeg kan ikke nå der. Der er altså mulighed for at spille på højre side af rød, og så kort lang, og så over i modstående lang bande, og så... Det gør han så tilsvarende her fra rød. Undskyld, fra hvid. Og så skal han ud og finde en rød bal. Ja, men han laver jo alt, den mand. Hold op, hvor spiller han godt, den gode Michael. Kæmpe føring nu. 14 point. Og der skal altså ske noget fra Dians side, hvis han skal kunne lave om på det. Ikke fordi Dian er faktisk stærk nok til at kunne hente det der. Men så skal han have gang i sit spil, og han har lavet for mange fejl. Forstået på den måde, at nogle baller, som han havde en okay mulighed for at lave, har han brændt. Det er også en misse, men det er så til at forstå, fordi man kan se her, hvor lidt plads der egentlig er. Der kommer en lille bitte smule for tynd på, og det får sådan en stor effekt. Og det var jo egentlig ikke så meget, han brændte med, men det var, hvis man kan have udtrykt det sådan, det var helt okay og ikke at kunne score på den. Man holder op, og han også slipper godt fra det her, Michael. Det ligger begge baller i banden. Jeg vil simpelthen prøve det samme her. De ligger måske lidt bedre. Der er mere frit stød her. Og så skal over finde det helt rigtige punkt på langbanden, og det gør han helt perfekt. Men han har heller ikke tur i den, Dian. Det er helt perfekt her. Men prøv at se, hvad det ender med. Ja, den er faktisk tilsvarende den, som Michael ikke scorede på. Nøjagtigt tilsvarende. Spørgsmålet er, om han kan lave den lang nok. Og det der, at det lige præcis render forbi. Hold da op, det har vi set nogle gange nu fra Dian. Han lige præcis mangler det sidste. Se, ellers typisk Dian perfekt tempo lige op og skal bare røre ved gul, så han kan fortsætte spillet, men det blev ikke her. Og det er så det samme design, der optræder flere gange. Og det her, det var så ikke specielt godt. Ja, jeg klør så også lidt i nakken der. Kommer slet ikke tyndt nok på. Det er alt for kort. Prøv at se her. Det er jo ikke ligesom, når Dian han brænder en. Der smyger sig lige forbi rød. Det her, det var langt fra. Til gengæld så er der dækket af. Typisk Michael Nelson. Det var... Man kan sige det sådan, det spiller han mere på, end hvad Dian gør. Man kan sige, det er jo også det, han udnytter. Rigtig flot forsøg her fra Dian, der ikke helt lykkes. Han holder ballen flad. Og så mangler den lige det sidste for at komme ud og se, hvor tæt det er på.
men også et eksempel på, hvordan Dieren her får dækket af. Spiller for rød og skal finde 3 bander. Og det gør han fremragende spil af Michael. Nu skal vi prøve at se den her i langsom. Hvordan han... Det er måske ikke så svært at få den til at komme tilbage der til kort bande, så han får 3 bander. Men at kontrollere, at den skulle være så flad, fordi hvid band lå helt inde i banden. Det var enormt godt, flot stød, han lavede der. Skal jeg finde 3. bande hernede ved hvid. Helt perfekt lavet. Hold op, hvor spiller han godt, den gode Michael. Og det er hele tiden. Og det er det der, han er rigtig, rigtig fokuseret. Han spiller simpelthen for at vinde. Det er der slet ingen tvivl om. Hold da op. Og han investerer meget i at prøve at spille rigtig, rigtig godt, og det lykkes også for ham. Han spiller med næsten 3 i gennemsnit. Det er helt vildt. Helt vildt. Uha, en afbrænder. Og så svær var den ikke. Ja, den bliver for kort. Ikke meget, men det var bemærkelsesværdigt, fordi at Michael Nielsen netop har været karakteriseret af, at han har overhovedet ikke brændt noget som helst af de baller, der var så nemme, som den her var. Eller overkommeligt, skal vi sige. Der er jo sådan set nærmest ikke noget, der er rigtig nemt i trebanderkarambole, men de har lavet flot trækbal her. Masser af effekt her. Ligger også en fin bal her for bande. Spiller banden inden gul. Det vil sige 2 gange lang. Så det vil sige, her kan han allerede gå direkte på rød. Vælger at få en bande mere. Få åbnet spillet op her. Og det er det, vi også mangler fra Dieren. Vi mangler de helt store serier, som vi ved, han kan lave. Ja, det er selvfølgelig måske lidt højt råbende at sige med lethed. Men man kan i hvert fald sige, at det har man mange gange set fra Dierens side, at han lige fyrer sådan en serie på 10 stykker af. Det har vi til gode her endnu. Også flot bal her. Går meget, meget tykt på, i det her tilfælde gul, og kører rundt på effekten. Masser af effekt her. Spiller jeg en meget, meget flad kvart. Helt ind i hjørnet, og så ikke for meget effekt. Og det gør han helt perfekt. Har en vidunderlig stødteknik. Stødteknik er jo ligesom nøglen til spillet. Helt klart. Og nej, det lykkedes ikke her. Den var også meget svær. Rød lå ind i banden. Der var ikke meget plads at arbejde med nede i hjørnet, da han havde snittet rød. Men stødteknik, det er jo nøglen til spillet. På den måde, at det
det er en forudsætning for at kunne spille trebande carambola, at man har en god stødteknik. Men når det er sagt, så kan man også sige, at det er faktisk meget overraskende, hvor forskellige, selv to så dygtige spillere som Michael og Dian her, hvor forskellige stødteknik de egentlig har. Michael har et meget mere fast stød, regulært stød, end hvor Dian, Dians stød er meget mere løst. Og noget af forklaringen på det kan være, at de to stiler har hver deres fordele og ulemper. Altså der er visse baller, som er nemmere at spille på den ene måde end på den anden måde, og omvendt. Man kan måske sige, at Dians stødteknik er mere elegant. Men spillet går ud på at lave point, så Michael Nielsen vil nok være flot ligeglad med, at jeg står og påstår, at jeg sidder og påstår, at han er knap så elegant som Dian. Så længe han laver masser af point og har en kæmpe føring her, så kan han jo bare være fuldstændig ligeglad. Faktisk et eksempel på det, vi lige har snakket om her med stødteknik. Meget fast stød. Prøv at se, hvor hurtig han er. Nu går han op igen, men fordelen ved det faste stød er, at det bliver lidt mere forudsigeligt. Ja, den mand er slet ikke til at stoppe. Glimrende spil. Her er det mere problematisk. Kigger på hvid. Spiller nok meget kort eller flad kvart her, og så falder han ud fra lang bande. Og der var point. Og det er... Og se, han får kontrolleret hvid også her. Vi kan lige se. Ja, den får lige nøjagtigt ved rød her. Og det er det, Michael her i kampen her. Han har fået alle de der point med. Skal ud i trækstød. Knap så morsomt. Hvid ligger ikke specielt. Den ligger langt væk fra hjørnet, så ja, det lykkes heller ikke. Men der er dækket af. Så hvis hvid havde lagt længere ned ved hjørnet, så havde Michael haft nemmere ved det. Spørgsmålet er her, om Dian kan se den gule. Hvis han kan det, så kan han spille en flad kvart. Det ser det ud til. Han er nede og kigge på den. Altså venstre side er gul, og så kunsten her er at styre den, så den bliver præcis. Og det gør han helt perfekt. Vi kan se den bedre her i den anden vinkel. Ja, spiller med et effekt i venstre side for at annullere og prøve at lægge mærke til, at han rammer rød bal klokke rent. Det er godt nok imponerende. Men han mangler nogle serier, helt klart. Og det skal være nogle store nogen. Han er voldsomt bagud.
16 point, det er rigtig, rigtig meget, når distancen er 50 point. Ja, det har vi set før, det der. Brænder en bal, han ikke bør brænde, og der er slet ikke sådan, som Michael spiller. Det har han slet ikke råd til. Meget nem bal. Skulle selvfølgelig kontrollere den gule. Man kan se, den er på vej over i rød. Og måske det, der var det store problem. Også flere muligheder her. Kunne have spillet en forbande. Det kan også spille på tværs her, harmonika. Ja, det er risikoen. Faktisk det sværeste ved sådan en harmonika her. Og så må han arbejde sig frem og tilbage, og den havde været der. Ja, han ærger sig, men det er risikoen. Fordi hvid kører frem og tilbage og kan komme i vejen, og det gjorde den så her. Flot point af Dion. Spiller naturligt her, den ligger til at blive rigtig, rigtig lang. Og spiller derfor helt ned fra den korte bande der. Præcist. Men igen, den ligger ikke så godt her. Tilsyneladende en kvart for rød, men den ligger til at give kontra, så det er lige, nogenlunde lige langt fra lang og kort bande, så og så laver han sådan noget her. Nej. Det er ikke, det må jo også være retfærdigt at sige, det er ikke en Dion Elin, der spiller 100%. Bare lige vil sige, som han plejer. Snittet fejler ikke noget. 21 point i 14 en gang, det er stadigvæk halvanden i snit. Men det er normalt rigeligt til at vinde en kamp i trebandekamp i Danmark. Men Michael spiller langt over 2 snit. Spiller på tværs her. Hvor er han heldig her med hvid. Ja, han siger også pænt undskyld. Men gul fejlede ikke noget. Og han ligger derinde i banden der. Se, at hvid ikke går ned og laver ulykker der, det er ren held. Se, han viser også lige der med hånden, at det var han godt klar over. Lidt mere problematisk her. Kan ikke rigtig spille fra hvid, der er for meget kontra. Spiller op og ned. Den bliver lige flad nok. Åbner sig ikke nok. Ja, tilsynet er også lidt brændt her, men hans problem er gul bal. Den skal lige spilles indenom der, og det er højst sandsynligt at se igen typisk Dion Elin, når han ikke scorer. Det er jo ganske få millimeter, det handler om. Men det har vi godt nok set nogle gange, at Dion ikke lige får det sidste med. Og lige pludselig midt i det hele for at sige det rent ud, en total afbrænder. Stødt helt forkert. Ideen er at masser af venstre skæv og ned og tage lang bande, kort bande, og så tilbage i lang bande, men han
har helt forkert stødteknik. Rammer alt for tidligt på den lange bande, og det var bemærkelsesværdigt, fordi at Michael indtil nu har spillet helt fantastisk og koncentreret, og her var så et eksempel på, hvor det ligesom udregningen var helt forkert. Til gengæld her super point af Dion. Rigtig godt spillet. Jeg ser, hvor uheldig han også er. En ting er, at han ikke rammer optimalt, men han har heller ikke tur i at få nogle nemme baller, i hvert fald ikke lige her. Han laver den bare alligevel. Og se, nu ligger gul helt af pommeren til rød ind i banden. Det kører slet ikke for Dion her. Prøv at se, hvor godt det spillet her. Fuldstændig kontrolleret flad kvart. Ej, hvor det ligger dårligt. Der er selvfølgelig træk her fra rød, og så spille kort. Og så falde ud fra lang bande. Glemmer at spille. Og igen dårlig position. Det er rigtig elendigt her. Det må også være frustrerende. En ting er at være bagud. Nu er han så bagud med 13 point. Og Michael mangler jo kun 13 point, så de har dobbelt så langt hjem. Og så 2 bander her før. Og så tyndt på gul og op til rød, men det er... Ja, for lige lidt for meget effekt, men det var også uhyre vanskeligt. Selvfølgelig smart spillet og lade den gule ligge inde i banden. Det hæmmer helt klart Michaels muligheder. Ja. Michael spiller ikke godt lige i øjeblikket. En ting er, at den var svær, den her. Men det var faktisk ligesom den ball, han lige stødte før. Den var sådan, kommer alt for tyk på her. Godt nok meget vanskeligt, fordi han ligger inde i banden, men det er ligesom om den fokus, som Michael har haft, spillet uhyre koncentreret og skruet på alt, hvad der lå. Det er han lige lidt væk fra i øjeblikket. Det er også vanskeligt at holde dampen op i en hel kamp. Spiller nok ned i kort bande her. Og igen, hvor har vi så dog set det mange gange, lige ved siden af. Mangler lige den sidste præcision. Og hver gang på samme måde. Han spiller simpelthen konsekvent med det tempo, altså det der elegante, at den lige skal over og røre ved den tredje bal. Ej, hvor er det godt spillet. Rigtig godt spillet. Spiller på langs her og finder rød. Det er super spil af Michael Nielsen. Hold da op. Så kan det være, at han er tilbage på sporet efter et par dårlige stød. Der er store problemer her, fordi han vil naturligt spille tyndt fra hvid, men så går hvid direkte op i rød. Han er nødt til at finde på et eller andet her. Han går tyk på. For at få hvid væk. Og derfor så spiller han langt og bagfra der.
fik løst problemet. Se her, går rigtig tykt på hvid. Det er næsten som om man kan mærke på Michael nu er koncentrationen der igen. Også fint point her. Jeg er lige ved at blive for lang her, ikke? Den får lige op og kommer lige op og får rørt ved rød bal, så der er point. Det er jo fænomenal præstation af Michael Nielsen. 40-24. Det var der ikke mange, der havde gættet på, inden kampen gik i gang. Og en meget fin forbande her. Og man kan jo sige, når han spiller godt, ligesom her, Michael Nielsen, så ser det jo forrygende let ud. Men man skal ikke være meget inde i trebandekarambole for at vide, at det er absolut ikke så nemt, som det ser ud til. Og her har vi så en specialitet fra Michael Nielsen. Rundt på kort bande her. Og det er han rigtig god til. Prøv at se, hvor præcis det er. Og det er en bal, der er, skal vi sige det på den måde, der er nem at brænde. Og der kommer hans stødteknik ham til gode. Altså det er mere sådan faste stød, hvis man kan kalde det det. Er meget velegnet til den type dessin. Også fornuftig bal her ligger derovre inde i banen. Han er tvunget til at støde op i toppen af gul bal, men han skal bare sørge for, at den bliver kort nok. Og det lykkes fint. Ja, der var lige et par stød, hvor det var ligesom om Michael Nielsen var helt væk. Men det var faktisk kun de 2 stød. Eller 2 indgange, kan vi sige. Resten har været en præget af sjældent set dyb koncentration. Så nærmest et studie for sportsfolk i, hvordan man præsterer, yder det maksimale ved at være fuldstændig fokuseret. Lige ved at brænde den her, og lige ved at blive for lang. Den ligger også til at blive for lang, naturligt. Men får den lige nuagtigt kort nok. Ja, ikke super vanskelig bal, men igen, han får det hele med. Ja, der er næsten kun én mulighed. Det er ned, altså fra hvid ned langs med banden, og så skal den være rigtig lang, men det skal have den helt rigtige længde, så det passer med rød. Det er helt perfekt. Hold op, hvor spiller han godt. Det
Det er helt utroligt. Det spiller med langt over 2 i gennemsnit. Det er ren verdensklasse. Det er der slet ingen tvivl om. Og Dian spiller jo slet ikke dårligt. Han er også langt over 1 i gennemsnit. Nu bliver han fræk her. Spiller rød indenom hvid. Og det er jo et rigtig godt eksempel. Det var et flot forsøg jo, ikke? For kontra, men han kan jo ikke forudse det der. Det er jo helt umuligt. Altså, den havde været der, hvis ikke han havde fået kontra, og han fik spillet rød indenom om hvid der. Det var jo... Den her gang fik han fat i den. Og hvad sker der så? Det ligger så helt forfærdeligt. Det er også ligesom typisk for Dian. Har bestemt lavet en masse rigtig flotte baller, som man næsten forventer af ham. Det er sådan en gang opvisning. Jeg prøver at se, hvor det ligger. Det har slet ikke kørt hans vej. Har selvfølgelig også helt klart misset temmelig mange baller, han skal vi sige normalt ville kunne lave. Også herude på overdrevet. Nok fordi han kunne ikke rigtig finde på andet, fordi problemet er her, at han rammer den helt perfekt, men der er ikke en ordentlig vinkel fra gul ud til rød. Rød ligger for langt nede. Så den skulle næsten gå sådan der. Den eneste måde, der kunne komme, var, at han ramte gul papirtynd, men meget vil sandsynligheden være for det. Og her er en forbande. Lidt svært, han støder hen over rød og hvid. Ja, det tror jeg, det var det, der gjorde, at der ikke var point her. Med stillingen, Michael mangler 4 point, og Dian er halvvejs. Hold da op. Spiller nok på tværs her. Og igen. Det vil bare ikke rigtigt. Der er også et andet element her, som hedder, at i og med, at det er en holdkamp, så sker der det, at hvis man forestiller sig på de 4 borde, at der bliver spillet 2-2, altså hvis Dian taber her, og hvis det så er en mere for Grøndal, der taber, så begynder man at lægge pointene sammen. Så begynder det at spille en stor rolle, at Dian ser ud til at tabe temmelig stort her. Det er jo også et aspekt med det hele. Michael laver en fin ball her. Også et fornuftigt oplæg med forskellige muligheder. Ja, lige ved at blive for lang her. Mangler 2 point nu. Ja, jeg skulle også lige have rød af vejen. Der ligger en kvart fra rød her. Stensikkert, og så er der matchball.
Michael Nielsen går så færdig, så er der ikke noget efterstød, for det var jo Dian, der lagde ud. Og sådan spil til distance, og så i det her tilfælde 50 point, så spiller man med lige mange indgange. Ja, prøv lige at koncentrere sig lidt ekstra. Den skal være lang, den her. For plads. Men det var ikke godt spillet. Den bliver alt for lang. Hold da op. Han kommer alt for langt ned i hjørnet. Den skulle også presses for at blive lang nok, men den blev sådan overspillet, kan man sige. Ja, Dian kan jo ikke gøre andet end pynt på resultatet. Spiller han en svær kvart. Gul ligger ikke specielt godt her. Sæt ind i banden. Gør det svært. Og prøv at se, hvor sikkert det er lavet. Blændende teknik. Og han er en god Dian. Og se, hvor godt det er lavet. Stensikkert. Også her. Men det er jo alt for sent at komme i gang, når modstanderen mangler et enkelt point. Eller den lange udgave. Kom helt over der fra kort bande. Helt perfekt. Den teknik med at spille blødt, det var også en forskel mellem Dian og Michael. At Dian spiller med mindre tempo. Han kan godt lide at komme op og så bare lige røre ved den sidste bal her, fordi det giver ham langt de bedste chancer for at fortsætte, men her ligger det lidt svært, måske. Det ligger naturligt til at spille en kvart fra rød. Det skal være lidt kort hernede fra hjørnet. Ja, den var meget, meget tynd. Ja, den skulle også rammes godt, for ellers skulle den lynhurtigt blive for lang. Og lige nøjagtigt rørt den gule her. Den ser da lidt stor ud. Det er den også. Ja, det var nu også vanskeligt, fordi han spiller for kort bande, og han er langt inde i hjørnet. Det vil sige, at der skal meget lidt til, før den bliver både for kort og for lang, og her blev den så for lang. Matchball igen. Trækstød. Masser af effekt. Og den passer. En super sejr til Michael Nielsen. Med et fantastisk 2,5 i snit. Og Dian spillede overhovedet ikke dårligt med 1,45. Så det var jo... Ja, det var jo simpelthen en fantastisk kamp. Og man må nok sige... Michael Nielsen, det var en koncentrationsevne, som er sjældent at se. Flot kamp.